Jeg skal prøve at se, om jeg kan komme igennem Super Mario World uden at bruge Ingenuous. Så lad os bare springe ud i. Starter helt fra først. Tilbage i julen 91, der fik jeg en Super Nintendo, og der er det her spil med. Jeg synes stadigvæk, at det er det bedste Mario-spil, jeg har lavet. Det er ikke det første Mario-spil, jeg har lavet. Jeg har spillet dem alle sammen. Men det her er specielt godt. Og det er fordi, altså på den 8-bit Nintendo, der har man spillet Super Mario 3. Det var selvfølgelig fedt. Med alle de der forskellige power-ups og sådan noget. Og lige så er jeg bare taget videre her i nye power-ups med det samme system med et world map og alt det der. Men det der også gjorde det rigtig godt. Altså grafikken er jo selvfølgelig en stor opgradering. Og men det jeg synes der gør det rigtig godt, det er at der er mange hemmelige baner. Der er baner med forskellige udgange, og som så gør at stien på verdenskortet, den går en anden vej. Men det begynder først i verden 2, og det skal vi bruge for at vi kan gennemføre hurtigere end normalt. Så i stedet for at gå hele vejen igennem den normale vis, så bruger vi en smutvej. Det var også det første spil, hvor Yoshi han kom med. Det var skidt. Nej. Så jeg tror, hvis det er sådan, man kommer igennem spillet, det kan jeg huske første gang, jeg kom igennem. Det tog mig måske ikke 1 til 2 måneder. Det tog i hvert fald over 1 måned. Men så nu, altså så kan man gøre det meget hurtigere. Jeg har også spillet det i mange år efterhånden. Men når man så kommer igennem spillet, så har man måske klaret 65 baner. Og i det her spil der er der 96. Så der er en hel del, man kan udforske. Og det gør, at man kan spille i længere tid. Og det er faktisk meget udfordrende. De første baner, de er sådan nogenlunde udfordrende. Men så hen ad mod slutningen, så bliver det selvfølgelig sværere og sværere. Og jeg synes, at Mario World har en rigtig god balance i sværhedsgraden. Også, dengang jeg fandt ud af, at der var en Star Road, altså man kunne komme op i rummet, og så var der baner deroppe, så blev min lille hjerne blown. Fuck. Også bare musikken her er rigtig godt. Og der er stor variation. Jeg synes også, at verden er rigtig fedt. Også alle Koopa Kids, som var med i træerne, er med her igen som slutboss hele vejen rundt. Der er så mange, der kan være uenige i, om det er det bedste Mario-spil. Det er i hvert fald et af de bedste Mario-spil. I lang tid så er der mange, der synes, at det var 3'eren, der var den bedste. Og generationen efter mig synes selvfølgelig, at Mario 64 var den bedste, fordi det var den første, de spillede.
Efterfølgende så er der også kommet Super Mario 3D World til Wii U, og det er også rigtig godt. Så det var lige før jeg synes, at det måske var det bedste. Fordi den har noget af det samme. Den har bare ikke lige så mange hemmeligheder, som det her spil har. Og jeg synes, at det vejer en del. Selvfølgelig skal der være stor variation, og sværhedsgraden skal være tilpas. Og så skal der være hemmeligheder. I de der nyere til Nintendo DS og Wii, de der New Super Mario Brothers, der er ikke så mange hemmeligheder. De er gode spil, men det er bare ikke lige helt på højde. De er også faktisk så sværhedsgraden super nemme, de der New Super Mario Brothers. Jeg synes, det er fornemt. Og nu er verden 1. Så kommer vi op til verden 2. Hvis man lægger mærke til det, så er den bane, jeg står på nu, det er sådan en rød prik. Det indikerer, at der er et secret exit. Så den skal vi selvfølgelig finde. Og så har vi fået kappen her. Den kan to ting. Når du bruger løbeknappen, eller actionknappen, eller hvad man skal kalde den, så drejer man rundt og kan dræbe fjenderne på den måde. Hopknappen, hvis man holder den inde, så svæver man. Super fedt. Og den gør selvfølgelig også, at han får superkræfter. Så kan han flyve. Hvis man bliver god til det, så kan man flyve igennem hele banen sådan her. Det er ikke meningen. Og den her bane kommer vi nok til at se nogle gange, fordi at hvis jeg mister min power så bliver vi nødt til at tage tilbage igen. Der med vejen. Ja. Og så er det secret exit her. Normalt så plejer man først at kunne få det, når man får de der grønne klodser til den stiplede linje, dem mener man får i verden 3, eller kan finde i verden 3. Men man kan bare flyve derop. De der fisk der, dem der ligger og sover, de er mega irriterende. Fordi normalt så er man vant til, at fiskene i Mario, de bare svømmer i lige baner, og de her fisk, de følger efter en. Det er mega irriterende. Nej. Ja, nu kommer vi i hvert fald nok at skulle tilbage til den anden verden igen. Eller den anden bane, vi lige så fra. Nej. Oh fuck. Sådan. Inden vi tager spøgelseshuset, bliver vi lige nødt til at gå tilbage for en power-ups, fordi spøgelseshuset, der får jeg ikke nogen fjer, så jeg får kappen på, og jeg skal kunne flyve for at komme op til secret exit. Jeg mener faktisk ikke alle spøgelseshus, men der er der også secret exits. Så længe man lader ved med at slå ham der ihjel, så kommer han igen. Og som noget nyt, dengang det her spil, så kan man trykke start og select for at gå ud af banen igen. Og så beholder man sin power-ups. Og det her spil var faktisk en bundle, i hvert fald i den europæiske udgave. Da Super Nintendo kom til Danmark, der var det her spil inkluderet. Men det var også tilbage dengang, hvor der nærmest gik et helt... for helvede, hvad laver jeg? Hvor det gik et helt år, før spillene blev udgivet. Altså hvis de kom i Japan først, så gik der et helt år, før det kom til Danmark. Så måtte de jo lige tilføje et eller andet ekstra godt til spillerne.
Eller whatever, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald fedt af dem. Nu flyver vi herop. Og lige tæve den her 3 gange. Sådan. På den her måde så unlocker vi den første stjerne til Star Road. Og det er faktisk sådan, man kan se det som en portal til at man hurtigt kan komme omkring deroppe. Nu skal vi lige ned i den her igen og have nogle flere fjer. Nej, se nu trådte jeg på ham. Jeg er nødt til at tage den igen. Når man træder på ham, så er han slået helt ihjel, så kommer han ind igen. Og Star Road-banerne, de skulle jo efter sigende være meget udfordrende. Men da jeg begyndte at spille det her igen, så synes jeg faktisk ikke, at de var særlig udfordrende. Selvfølgelig nogle er sværere end andre. Men for at kunne komme igennem de her Star Road-baner, så skal man finde Secret Exit. Hvis du bare kommer igennem normalt, så går vejen ikke, den bliver ikke ført videre på kortet. Den kommer bare tilbage igen. Så man skal finde de her nøgler her og Secret Exit. Så den er måske nemt. Jeg tænker, en vandbane. Det må bare være svært. Og man tager bare Yoshi her, så er det jo, man svømmer sådan afsted, og så er det bare... Så kan man bare give gas. Det er sjovt det der med, at her når man holder et objekt, så controlsene for at svømme, de ændrer sig. Man kan få helt meget fart på. Det synes jeg ikke umiddelbart, at jeg kan huske at se de andre Mario-spil. Der var 2. Vi skal helt om til stjerne nummer 5, den sidste nede i hjørnet. Den er nemlig lige ude for Bowsers slot. Oh shit! Det hedder man skidt der. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Fuck den der. Sådan der. Jeg tror godt, vi kan klare det nu, fordi den sidste bane, den kræver faktisk ikke fjer. Den kræver bare, at vi... Altså, man kan jo godt klare den med fjer, men det er ikke god nok til, så vi gennemfører den med Yoshi her. Fordi i det her spil, alt efter hvad for en slags farve skjold, som Yoshi han spiser, og de her skildpadder der, så får han forskellige egenskaber. De røde skjolde, der skyder han ild. De gule skjolde, der kan han trampe. Fuck! Ja, det var ikke godt det der. Nå, så må vi prøve at se, om vi kan flyve derovre. Og de blå skjolde gør, at han kan flyve. Han er der igen. Nå, så kan du bare tage ham igen. Du er heldig nok. Nej, det er ikke heldig nok. Flyt dig. De skildpadder, der kommer ikke igen. Han skal spise 4 for at vokse. Ej, nå. Nu må vi klare den igen. Vi skal nemlig have ham til at vokse, så skal han spise et blå skjold, så kan han flyve lige over til Secret Exit. Nogle gange skal han spise 5, jeg ved ikke helt... Se, hvordan kommer man nu derned? Det er sådan der.
Oh shit. Han nåede det lige. Og se, han begynder at lave sådan nogle syngebevægelser. Ej. Jeg skal jo bruge, for helvede, jeg skal jo bruge den her fjer for at slå på den der. Helvede der. Okay, så bliver man nødt til at gå tilbage. Jeg kunne selvfølgelig nå at spille skjold ud. Så får vi se den der bane igen. Det er heldigvis ikke den sværeste øvelse at gøre det her. Og man kan se, nu er jeg kommet rimelig langt, og jeg kommer helt ned i sidste bane. Men vi prøver til at kigge på kortet. Det går ikke. Gå op igen. Hvad fanden er man gør det? Select. Start. Nå. Se, man skulle hele vejen op her. Rundt om Donut Plains. Og så kommer man ind i bjerget her. Og der er så en hemmelig udgang, så du kommer op til slottet heroppe, eller man kan gå videre over broen. Og broen er der hemmelige veje hernede, hvor man også kan komme til en stjerne. Eller op til slottet her. Og så ind i skoven, som vi ikke kan se. Men den er rimelig tricky, for der skal man finde secret exit i nogle baner, for at skoven fører stien den rigtige vej, så man kan virkelig komme til at gå i rundkreds derinde. Og se der er også en stjerne på kortet der, som indikerer, at der er en Star Road. Så der skal man finde secret exit inden det lille slot der. Og så kommer man hernede i Choco, et eller andet mountains eller sådan noget. Og så til sidst, så kommer Coopers Underground Lair op her i midten. Det får vi nok at se lige om lidt. Hvis jeg klarer den her Star Road. Og når man ikke er vant til at spille Mario, så er det faktisk rigtig svært at skulle hoppe rundt på de her platforme, der bevæger sig. Det kan jeg i hvert fald huske fra dengang jeg var lille. Jeg tror, jeg lige tager den sikre her. Og ja, jeg har en rød Yoshi. Det betyder, at altid når han spiller skjoldene ud, så skyder han ild. Sådan er det også med nogle af de andre. Den blå Yoshi for eksempel, lige meget hvad for skjold han får i munden, så kan han altid flyve. Så nu kommer vi ned til sidste bane. Og den kan være så svær, som man selv gør den til. Fordi man skal ind i nogle forskellige døre for at komme igennem banen. Og der kan man selv vælge. Og der er selvfølgelig nogle, der er nemmere end andre. Og dem, som jeg synes er nemmest, det er dør nummer 2 og dør nummer 5. I den her skal man egentlig bare kravle på det her hegn her. Så man bare holder sig ned for neden og kravler hele vejen hen, så bliver man ikke ramt af noget som helst. Det var rimelig nemt. Og så 5'eren her. Der skal man bare time det. Der er 3 hele pigge, der går ned i jorden. Når nummer 2 kommer op igen, så løber jeg. Sådan der. Også forholdsvis nemt, hvis man kan time det. Så kommer den her. Den er også lidt nemt, der er sådan, man har luret taktikken. Sådan. Og så kommer vi til selve boss fight med Koopa. Han har 3 faser. Den første er rimelig nem. Der skal man bare være med at hoppe. Man kan ikke blive ramt af selve hans klovneflyver der. Kun propellen. Så man simpelthen bare kan kaste den der op i hovedet på ham. 2 gange. Så er første fase slut. Anden fase er ret svær. Eller det er i hvert fald den sværeste.
Og der skal man undgå det ild. Hvis du bare står i mellemrummet der, så er du sikker. Det kaster hun en svamp, den gider jeg ikke have lige nu. Det her, der følger han efter en. Og så på et tidspunkt, så vender han bunden i vejret på den der. Og så kommer sådan en kugle ud, så man skal hoppe over. Og der kan man godt tit komme til at hoppe ind i hans propel. Så det er det, der gør det svært. Og så efter 2 kugler, så fyrer han de der Mecha Koopas ud, hedder de. Sådan nogle mekaniske... Nej! Nå. Så er nødt til at vende igen. 2 kugler. Og så kommer de igen. Ej, så er det en rød ud af skærmen, skal jeg vende igen. Nej! Kæft, mand. Men det er også mærkeligt, at den ene forsvandt til noget af skærmen hver gang. Sådan. Det var anden fase. Så kommer en tredje fase, og den kan faktisk, altså når man ser den første gang, er den meget intimiderende. Fordi han hopper rundt. Ja, det er rimelig nemt. Det er jo bare sådan her frem og tilbage. Jeg kan huske, da jeg var lille, det blev meget tit ramt af det her, fordi man bare løber for vildt rundt. Ej! Hopper den på den. Sådan der. Så er han klaret. Så er spillet klaret. Jeg tog lige en 20 minutter eller sådan noget. Ej. Så er det fyrværkeri. Så jeg kan lige sætte credits med her, fordi så skal I se alle de der forskellige fjender, der er. Den viser alle fjenderne, når man ser credits. Du fik jo ikke set så mange, fik vi to kæmpe smutrøg. Men jeg kan også fortælle, at jeg er begyndt at livestreame inde på Twitch TV, og min user er one_upp. One up. Så det er Twitch TV /1_upp. Og med et travlt familieliv, så er selvfølgelig lige når jeg har tid til det, men umiddelbart så tror jeg, det bliver hver tirsdag fra 16 til 17. Og det er hovedsageligt træning til at kunne gennemføre forskellige spil på et kredit. Lige nu er jeg ved at øve Metal Slug, og bagefter så bliver det nok Super Goose & Ghosts på Super Nintendo. Ellers så kan I følge mig på min Twitter
One-Up, han har fået Twitter, hvad sker der? Så der hedder jeg OneUp.dk, altså 1UP.dk. Og der kommer jeg hovedsageligt til at skrive ind, hvis det er sådan, at jeg har besluttet mig for at streame, eller hvad jeg har tænkt mig at streame, så jeg kan følge mig derinde. Ellers så, når jeg engang lykkes mig at gennemføre de her spil på et kredit, jamen så uploader jeg til YouTube. Sådan der. Det var Super Mario World til Super Nintendo. Og her kommer alle bad guys. Men I ser det, så vil jeg ikke gå ud og hente en kop kaffe.